Først og fremmest er det nogle dejlige rammer at bo i, og det giver os nogle muligheder for at have både en aktiv ferie og slappe fuldstændig af stress af, og så have nogle fantastiske naturoplevelser hernede i Sønderjylland. Når der er familieferie, så har vi altid nogle specielle tilbud til børn, og her ved det her bord, det er t-shirt-maling. Og jeg synes jo, jeg kan slet ikke lade være med at selv dyrke motion, når jeg har ferie. Så jeg kan godt forstå de folk, der kommer herned i ferietiden. Der skal også ske noget i en ferie. Vi vil jo ikke sidde på en terrasse hele ferien. Børnene vil jo gerne have, at der sker noget også, og det skal der også være mulighed for. Der er mange ting, man kan prøve. Og der er også en svømmehal. Ja. Og man kan også lege på legepladsen og hoppe på hopborgen. En hoppepude, ikke en hoppeborg. Heller ikke rigtig så tit, vi får et hus at være i, hvor der er fladskærm. Jeg vil sige, at det er Danmarks hyggeligste feriecenter. Det er ikke så stort, gæsterne kan finde rundt, børnene kan selv få lov at løbe herover og lege, mens mor og far kan sidde hjemme og læse i en bog. Og så det, at vi ligger så tæt på ferieøen Rømø, gør jo også, at når vejret er rigtig fint, jamen, så tager man jo en tur derover og kigger. Så der er masser af muligheder. Her er der ingen, der behøver at kede sig. Vi er et lille feriecenter her i det sønderjyske, tæt på ferieøen Rømø. Der er kun lige en dæmning, som skiller os ad. Og derfor er der rigtig mange gæster, der bruger os som base. Og så når det er sommervejr, kører de en tur over på stranden på Rømø. Og er det knap så fint vejr, jamen, så tager de en tur over grænsen til Tyskland for at handle, eller en tur i Legoland. Og så har vi ellers de gamle købsteder, både Tønder og Ribe, i nærheden. Og for børnene er der jo Sommerland Syd og en masse aktivitetsmuligheder i området også. Det sjoveste, det synes jeg er badelandet, svømmehallen. Der er mange sjove ting. Og i svømmehallen, der er der også et babybassin, og et mellembassin og et dybdæk. Det hele er egentlig startet som et aktivitetscenter for områdets beboere og borgere her i Skærbæk. Og så da man fandt ud af, jamen det er på Rømø, at alle feriegæsterne er, så valgte man at lægge et feriecenter og aktivitetscenter her i Skærbæk frem for på Rømø. Og det betyder rigtig meget, fordi også byens butikker lever jo godt af stedet her. Vi har jo 55 feriehuse, hvor der er gennemsnit af 5 personer lige for øjeblikket. Og det er klart, at de skal op og handle hos byens bager og byens butikker. Så de lægger rigtig mange penge, vores gæster. Så der er jo masser af muligheder her på centret, i og med, at der er badeland og legeland og bowlinghal og idrætsaktiviteter, hvis man har lyst til det. Så der er de muligheder, man har behov for. Når de leger hytterne, så må de komme herover og bruge det her. Og det er mange gange, det måske er far med søn, og mor går i svømmehal eller op og maler t-shirts med børn, eller glasperler, eller hvad de nu kan finde på, ikke? Altså når man har svømmet og sådan noget, så er det måske rart at komme ind og sidde stille. Det er måske heller ikke alle, der hele tiden synes, det er spændende at lave sport eller noget andet. Hvis man har været på stranden, kan det være rart at komme ind i skyggen og sidde her og male og tegne lidt om eftermiddagen. Og så er det jo også noget, som hele familien kan være sammen om. Det bliver rigtig flot. Var det så lige så svært, eller var det nemt? Det er velorganiseret, det er pænt, det er rent, og der er en masse muligheder på stedet. Og så samtidig har vi mulighed for at være os selv og være private. Så det er også dejligt. Og så har vi det rart om aftenen, når vi sidder og hygger på terrassen. Vi skal hjem på lørdag. Vi har været 4 dage. Men hende har kun været her en gang, for hende er lige kommet. Her om sommeren, der er det børnefamilierne, som er her en uge eller 14 dage. Og uden for sæsonen, jamen, der kan det være korttidsophold. Vi har nogle ophold, vi kalder 3 skønne dage ved Vadehavet. Det er fortrinsvis plus 50 publikum, vi henvender os til der, hvor det er sort sol, der trækker, eller man vil ud og se Vadehavet og naturen her i området. Vikingecentret i Ribe var vi på i forgårs. Det var fantastisk. Og så har vi været på Mandø. Det var også en stor oplevelse at se Vadehavet, for det er vi ikke vant til. Altså, vi har ikke set jeg har ikke set Vadehavet før, da vi kom her. Så det var en stor oplevelse. Der er værksteder her også. Der er et grafikværksted med presser og så videre. Der er et keramikværksted, og der er et stort atelier, hvor der selvfølgelig bliver malet og tegnet, men også tekstile fag. Så har vi faktisk en vævestue her i huset også. Og der er udstillinger
Dels her i den afdeling, som hedder Kunstnerhuset, men faktisk også i resten af centret. Dronning Margrethe og prins Henrik kommer til Tønder Kommune, og der har man så valgt, at dronning Margrethe skal op og se vores kunstnerhus. Vi har 32 kunstnere, som er tilknyttet huset her, og de fleste møder op den dag for at give dronningen en oplevelse, så hun kan se, hvad kunstnerne kan tilbyde her i området også. Og det betyder rigtig meget for stedet her også. For det første er det jo virkelig en cadeau for centret her, at hun får lov til at komme herop i huset, så det glæder vi os til, og det er vi rigtig stolte af. And if you love me, oh, be proud of me. 'Cause after all, he's just a man.